Hey guys, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg simpelthen filme et julegavehaul. Jeg kommer altså til at vise jer, hvad jeg har fået i julegave det her år. Jeg filmede også sådan en her video sidste år, og den er blevet ekstremt efterspurgt igen i år. Så det er derfor, at jeg selvfølgelig gerne vil vise jer, hvad jeg har fået i julegave. Jeg kan også selv vildt godt lide at se sådan nogle her videoer, og jeg synes bare, det er hyggeligt. Og jeg spørger også altid andre, sådan mine veninder og sådan noget, hvad har du fået i år? I dag, når jeg filmer den her video, der er det faktisk anden juledag, altså den 26. december. Og i min familie, både på min mor og min fars side, så har vi en tradition med, at der bliver holdt julefrokost her. Vi skal ligesom til det, der hedder anden juledag. Så det er ligesom bare med en masse familie og familievenner, og så er det en stor julefrokost. Og i år, fordi jeg holdt jul med min mor, så skal jeg holde anden juledag med min far. Så der skal jeg hen, lige når jeg har filmet den her video. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ind i den her video og se, hvad jeg har fået i julegave i dette år, julen 2022. Jeg har jo faktisk også lavet en video med alle mine julegaveønsker, samt noget inspiration til, hvad I selv kunne ønske jer. Så der var nogle af de her ting, som jeg ønskede mig, som jeg nu har fået, så det er jo lidt sjovt at se. Den første ting, som jeg lige kan vise jer, det er noget, jeg har fået af min mor og min mors mand Jakob, altså min papfar. Den er ret stor, den her, men jeg har fået en airfryer. Jeg har fået den her airfryer fra Philips, og jeg havde virkelig ønsket mig den her. Jeg glæder mig sindssygt meget til at prøve den. Den hedder Premium Extra Extra Large, og jeg har virkelig set mange butikker til at lave mad med sådan en her airfryer, og det ser bare så nemt og smart og lækkert ud. Så jeg glæder mig virkelig til at få lavet noget lækkert aftensmad med den her. Så den er jeg simpelthen mega glad for. Resten af mine gaver, dem har jeg lagt ned i den her julesæk af min mor og min papfar, nu hvor vi lige er ved dem. Der fik jeg altså også et smykke fra Camille Brink. Jeg havde ønsket mig hendes store panserarmbånd, og det har jeg simpelthen været så heldig at få. Det er det her store kædearmbånd i guld, og jeg synes, den er så flot. Jeg havde virkelig ønsket mig den i lang tid, og den er sådan lidt stor i det, fordi jeg også ønskede var den i en størrelse large, men den er jeg simpelthen så glad for, og den fik jeg så også af dem. Af min kusine Mille, der fik jeg nogle flødekarameller, og det er simpelthen nogle, hun selv har lavet, og så har hun også pakket dem ind, så hver flødekaramel får man sådan her, og de smager sindssygt godt, og dem er jeg bare virkelig glad for. Af min far og min papmor, der fik jeg altså et Juicy Couture set. Juicy Couture er bare et ret fedt mærke, jeg lige har fået øjnene op for igen, fordi det giver mig lidt sådan 00'er vibes. Og jeg har så fået sådan et jogging velour set, og det er det set, hvor at der står Juicy på numsen. Jeg har så fået det brune set, og til info, så har jeg det i en størrelse medium, fordi det er lidt småt i størrelsen, skal lige siges. Og så har jeg også fået hættetrøjen til. Jeg fik ligesom hele sættet, hvor at der står Juicy her omme bag på ryggen. Så ja, det er jeg virkelig glad for, selvom at min kæreste synes, at det er det mest hæslige sæt nogensinde. Men jeg kan godt lide det, og det tænker jeg jo er det vigtigste. Af min mormor, der fik jeg simpelthen en ny håndbold og en håndboldharpikstaske, og det havde jeg også ønsket mig. Så jeg har fået den her mega seje en, og jeg synes selv, at den ser ret ud. Jeg synes selv, at den ser ret fed ud. Nu er den ligesom også i den rigtige størrelse. Min anden bold, den var nemlig for lille, og det fik jeg hele tiden at vide. Så nu har jeg ønsket mig en ny, og jeg har fået en ny. Jeg føler altid, at folk bliver lidt misundelige, når man kommer med sådan en helt ny bold. Og så fik jeg også sådan en taske til, fordi at vi spiller med harpix, og det er jo sådan noget rigtig klistret, klamt noget. Så bare for, at det ikke smitter ud i hele min taske. Jeg har det faktisk normalt bare en plastikpose, men jeg synes bare sådan en her, den er meget sejere. Så det var simpelthen det, jeg fik af min mormor, af min onkel og moster og to kusiner og fætter. Der fik jeg altså en gryde, eller sådan, ja, sådan en her dyb pande fra Eva Trio. Og det havde jeg ligesom ønsket mig. Au! Og det havde jeg ønsket mig, fordi sådan en har jeg nemlig ikke, og så kan jeg lave nogle flere one pot meals, og det der, hvor at sådan, ja, der bare kan være lidt mere ned i en pande. Så den er jeg også rigtig glad for. Jo ældre man bliver, jo mere og mere sådan voksen gaver får man faktisk. I min familie, der leger vi altså også en leg, der hedder lysleg. Og jeg ved faktisk ikke, om der er særlig mange andre, der kender til den. Hvis I også leger lysleg i jeres familie, så kunne lige ned og skrive det i kommentaren. Det kunne i hvert fald være ret sjovt, og fordi jeg har ikke helt fornemmelsen af, at der er så mange, der leger den. Kort fortalt, så er det en leg, hvor at man tænder et lille stearinlys alle sammen på samme tid, når man starter med at spise. Og så er det altså det lys, der holder i allerlængst tid, som så vinder lyslegegaven. Og det var mit lys i år, der holdt i allerlængst tid, og var den sidste, som ligesom gik ud og blev så røg. Så jeg vandt lyslegegaven, og den gave var simpelthen nytårspynt. Vi har sådan nogle her nytårspatroner, sådan nogle her blæsehorn, også nogle nytårs... Halløj,
de er sgu da meget smarte. Jeg tror, det er med sådan nogle, det er nærmest sådan en bordkort, man kan sådan skrive noget på dem. Så kan man jo bruge dem som lave en lille bordplan. Og så sådan en Happy New Year her, bordbomber. Så jeg var altså så heldig at vinde lyslejegaven, og den vil jeg også lige vise i det her julegavehaul. Så er julemanden, som jeg er ret sikker på, er min onkel. Der fik jeg sådan en her Geo Jensen julefigur, og det er simpelthen en gave, som vi alle sammen får nu her, efter man er fyldt 18. Hver år af julemanden får man Geo Jensens nyeste julefigur. Så sidste år og sidste år igen fik jeg også. Og den er altså virkelig, virkelig flot, så den kan altså pynte med til jul til næste år. Af min papfars mor, altså min papfarmor, der fik jeg en lille bog. Hendes yndlingsfarve er lilla, og hun har simpelthen fundet en helt lilla bog til mig. Den hedder Kvinden i den lilla nederdel, og det er sådan en lille novelle. Og jeg synes, den virker rigtig sød. Jeg tænker måske, at jeg tager den med i flyveren, når jeg skal til Australien og lige få sådan læst den. Jeg synes i hvert fald, det lyder som en sød lille anekdotefortælling. Så den er jeg også rigtig glad for. Så også af min papfarmor og farfar, der fik jeg altså også den her fjerkræssaks. Det er fordi, at jeg nu 2 år har skulle lave and, og jeg har ikke haft sådan en her, så jeg lånte min mors fjerkræssaks. Så jeg tror, det var, ja, så tænkte jeg, at jeg skulle have min egen. Så sådan en har jeg fået, selvom jeg så heller aldrig har brugt en saks, for jeg har altid fået en anden til at klippe den der kylling op. Men ja, det kan man jo altid bruge i køkken. Sidste gave, som jeg har vist jer i år, det er en gave, som jeg har fået af min papbror Alfred. Først og fremmest så fik jeg et par lækre uldhyggestrømper i den her grå, flotte farve. De er fra noget, der hedder Mushy Mushy Mind. Og derudover så har jeg fået et gavekort til Matas på 100 kroner, og det er jeg bare virkelig glad for. Det kan man jo altid bruge. Min kæreste har faktisk også en gave til mig, men den har jeg ikke lige fået endnu. Det er jo lidt svært, når han ligesom er på den anden side af jordkloden lige nu. Men jeg tror, jeg får den her en af dagene. Han har vist arrangeret noget med en ven, og at jeg nok skal få den på en eller anden måde. Men det var simpelthen mine julegaver i år. Jeg er virkelig, virkelig glad for dem. Det er alle sammen nogle gaver, som jeg godt kan bruge. Jeg købte faktisk også lidt noget til mig selv, kan man godt sige. Det var ikke rigtig en julegave, men alligevel lidt en julegave, fordi jeg købte den op til jul, og det var til mig selv, og det var en lidt dyr en af slagsen. Ej, jeg tænker faktisk lige at vise jer den. Jeg henter den lige. Jeg har altså lidt en obsession med tasker, og jeg sad egentlig her slut december og kiggede lidt på trendsales, og faldt så over denne designer-taske. Og det er en Balenciaga-taske, og jeg er helt vild med den. Jeg ved, der er alt det her med Balenciaga, de skulle have haft nogle lidt underlige sådan, reklamekampagner osv., som man selvfølgelig ikke skal støtte op om, men det her det er en taske, som jeg har købt brugt. Og jeg ved også, at det er en taske, der er blevet købt en del år tilbage, fordi Balenciaga overhovedet ikke producerer den her slags tasker længere. Den giver mig virkelig sådan en 0-0'er vibe, og jeg synes bare, at designet og farven er virkelig, virkelig flot. Også fordi, at jeg er bare en pige, der går med guldsmykker, så at den ligesom er udsmykket med de her gulddetaljer, det synes jeg bare gør den virkelig pænt. Det er ikke en Balenciaga City Bag, det er en part-time bag, tror jeg det hedder. Balenciaga part-time bag. Og det er sådan en, hvor den her rem, den er faktisk lidt større, så man kan rent faktisk godt have den over skulderen, hvis ikke man har en alt for stor jakke eller bluse på. Men den ser altså sådan her ud, og jeg synes virkelig, at den er flot. Igen, det giver mig lidt 0-0'er vibe, og den er i virkelig, virkelig god stand. Som sagt købte jeg den jo brugt inde på trendsales til lidt over 4.000 kroner. Jeg tror, vi blev enige om 4.250 kroner eller sådan noget der, plus forsendelse. Og den er bare virkelig, virkelig glad for. Nogle gange kan man finde nogle ret fede fund inde på sådan nogle genbrugssider. Så ja, det var sådan lidt en gave til mig selv, kan man godt sige. Men det var egentlig alle mine julegaver, som jeg havde at vise til jer i år. Klokken den er blevet 1:30 nu, og jeg skal afsted direkte til Amager, fordi jeg skal til den her anden juledag, julefrokost. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå endelig ned i kommentarfeltet og skriv, hvilke julegaver du har fået. Eller måske bare den julegave, som du lige er blevet allergladest for i år. Jeg vil virkelig gerne læse, hvad I også selv har fået, og jeg synes bare, det er mega hyggeligt. Og så ved jeg også, at du har set hele vejen hertil i denne video, og det vil jeg selvfølgelig også takke dig for, så jeg like-reacter også din kommentar. Så jeg har ikke så meget mere at sige, end at vi ses på næste mandag. Og vi ses forhåbentlig i alle mine nye fremtidsvideoer. Husk at abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Det er gratis. Hej hej!